Hej Frede! Hvad er klokken nu? Ja, den er 4. Er den 4? Ja, den er. Og hvor skal vi hen nu? Skal vi til Norge? Hvor står vi hen nu? Vi står nu på en resteplads. Klokken 5. Det er omkring Randers. Klokken er 5 eller sådan. Så vi kører stærkt. Og der er tomt over det hele. Så kommer der ghost igen. Med to år. Og hvis I skal på toilet, så er det her. Det sneer ikke mere. Nej. Den gjorde det, da vi kørte hjemmefra. Ja, det stoppede omkring Skanderborg og Aarhus. Mellem Skanderborg og Aarhus. Ja. Så ja, ses i Aalborg. Vi er kommet til nord for Aalborg. Du kan lige se på kortet her, ikke? Her er Aalborg, ikke også? Så kører det lige 3 minutter. Så er vi der, ikke? Så Frederikshavn, det ligger lige heroppe, ikke? Så nu er der kun 6 minutter tilbage. Plus moms. Og det løs. Det er ikke så galt igen, jo. Og der er klokken. Den er 6. Bare lige 6 måske. 6. Den er 3-6. Temperaturen minus 50. Det er ikke en perkenkold. Ja. Vindstyrke. Det er så koldt. Lige omkring orkan. Næsten. Luftfugtighed. 100%. Det regner i hvert fald ikke. Så nok 90. Og der er ingen i miles omkreds. Igen. Det er stadigvæk ingen i miles omkreds. Nu er vi bare klar til at stå på ski. Der er sne. Det har der været hele vejen. Ja. Sjovt nok. Sne er ikke. Frede? Ja. Hvor er vi henne nu? Vi er i Frederikshavn. Det er lige nok i 6 minutter siden vi sidst havde pause. Er det lige nu 6 minutter siden? Lige nok i 6 minutter plus mop. Og så var vi i Frederikshavn. Så det kunne ikke blive bedre. All right, this is Too Fat to Fly. There ain't no wings on a pachyderm, you're too fat to fly. There ain't no wings on a barnyard pig, you're too fat to fly. And there ain't no wings on your big ass, and there ain't no wonder why. If you get on, I'm getting off, you're too fat to fly. Greyhound to get you there, you're too fat to fly. Bus tires need extra air, you're too fat to fly. Who sold your big ass a ticket? Let's all kiss our ass goodbye. Old Butterball's gonna crash us all, you're too fat to fly. There's a boxcar on a circus train, you're too fat to fly. They'll hose you down if it don't rain, you're too fat to fly. Shovel out your stall twice today, I pity that poor guy. Them trapeze studs better grab their nuts, you're too fat to fly. If that don't work, sit on your thumb, you're too fat to fly. Tell them when the Axtown come, you're too fat to fly. Hitchhike to Alabama, big old ham with a banjo on your thigh. Till they throw some hay in the cargo bay, you're too fat to fly. Nej! Jeg skal nok komme lidt mere. Okay. Nej, hvad sker der? Men jeg tror også kun, at han har lagt ud fra den her måde. Der kommer Frede. Jeg er også tæt på. Han laver nogle vilde hop. Jeg ved faktisk ikke, om jeg filmer. Jo, det tror jeg. Er det dem, der kommer der? Ja. Jeg ved faktisk ikke, om jeg filmer. Jo, det tror jeg. Nu er
batteriet fast. Så røg den jo. Så jeg fik ikke det med. I wanna know if you be my girl. I wanna know if you be my girl. Du hygger dig, Frederik. Ja, meget.